Træt? Ja, jeg er træt, men man skal... Sæt dig ned. Jeg har fundet et eller andet. Er det en gave? Jeg ved ikke, hvad det er. Hvor skal vi hen? Hvad er det? Bare kig på den forreste. Hvad står der? Jamen, jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af, hvor vi skal hen. Hvor ser man, hvor man ender? Du kig derfra. Ja. Skal vi til Dubai? Hvad står der nede nu? Dubai? Phuket? Det er Thailand? Er det? Hvornår er det? Den første? Det er i morgen. Mener du det? Gør du? Skal vi derned i morgen? Ja. Ej, det er rigtig vildt. Ej, hvor fedt. Det har du ikke troet. Jeg sagde også til Susanne, siger, at vi ses i morgen, siger hun. Det er jeg ikke sikker på. Bare sådan lidt sjov.